Dette er en utrolig sørgelig historie om en lille hundehvalp, der hedder Valby, og hans ejer, Pepperoni. Den handler om opoffrelse og at glæde hinanden med fysisk kontakt. Og også om, at verden kan være et rædselsfuldt og modbydeligt sted. Denne historie handler om venskab mellem to bedste venner, og om at glæde hinanden med fysisk kontakt. Vær klar til at se historien om en lille hvalp og den sørgelige skæbne, og en historie om fysisk kontakt. Skal vi dø, eller hvad? Sej sammen, så er der forårsruller! Pepperoni, skal du se bare pornobladet? Hvad er den fans skvaderbas ude på nu? Fleur har ligesom fået baby og hvad? Optur, nedtur, hentur, skitur. Farmor, kom og se mig. Hvad er det? Fleur har fået baby og hvad? Torben, du har helt ret. Og hvad? Den er grå, mand. Stop! Hold op nu! Stop! Hvad, mand? Den er grå, men det er ligesom at vinde jackpotten, mand. Og ja, mand, den her valg, den er bare den bedste i hele verden, mand. Stop! Hold op nu! Stop! Hvad, mand? Tag en chillpille, mor, mand. Og dig, tag din valg tilbage. Du skal ikke være så misundelig, bare fordi mig og ham har noget at køre. Pepperoni, nu må du huske at passe godt på din valp. Vil du se min fisse? Nej, det ved jeg ikke. Men det kunne være, jeg gad at kigge på din fisse, hvis du kunne finde ud af at binde din egen snørbånd. Men det kan I kvinder jo ikke. I kan kun finde ud af at føde børn og køre traktor. Ja, Pepperoni, I mænd er sgu ret fantastiske. Jeg vil skide kvinder langt ned i halsen. Hvis kvinder kunne finde ud af at stemme, så ville de her støvler fra dagens varehus blive præsident. Pepperoni, dit lille røvhul. Pepperoni! Hey, hvad så, Ludvig Tandkød? Det er Hans. Det er koldt udenfor. Kom, vi ligger dem hos deres mamma. Hvad så, Valby? Skal du ikke have noget varm mælk? Pepperoni, jeg må fortælle dig om Hans. Hans er en modbydelig mand. Han kan ikke lade være med at lege med hundenumser. Bare rolig, Valby. Der er ikke nogen, der får lov til at lege med din hundenumse. Ricky, jeg ved godt, du er træt. Men Ricky, jeg er jo ikke helt tilfreds. Fokus for den Maudi Lovne, vi har ikke mere glidecreme. Så kan vi ikke dyrke farlige natleje i toeren. Så bliver vi nødt til at finde på en anden. Ricky,
Ricky, jeg elsker. Ricky. Slik den klump. Woo! Ricky, sluv det. Sluv det så. Du skal sluge min glædesauce. Kom nu, Ricky. Kom nu. Ricky, hvis du spytter det ud, så ved du godt, hvad der sker med din lille lort. Du har svigtet mig, Ricky. Du er den værste glædeshund, jeg nogensinde har haft. Jo, men. Hvis du ikke vil knalde med mig, så knalder jeg hovedet af dig. Lad mig nu være! Prøv at høre, vi forstår godt din frustration, men du bliver nødt til at blive her på hospitalet. Jeg fejler ikke en ski. Jeg skal bare ud og have mig noget hundefisse. Jamen. Jeg har holdt øje med din valp nu et godt stykke tid. Nej. Han er lige blevet født. Lad ham nu være. Han er kun en lille baby. Hvem er din daddy? Valby, jeg ved godt, verden er et hårdt sted. Men din verden, den skal til at blive et endnu hårdere sted. Valby, jeg mener det er alvorligt. Nu får du den. Hey, hvad foregår der her? Farvel. Se! Valby er kommet tilbage! Pepperoni, stop! Hvad går der af dig? Jeg vil have min hund tilbage! Er du blevet fuldstændig sindssyg? Ved du ikke, hvem Hans er? Han har et gevær. Dette var den skæbnesvangre historie om hundevalpen Valby. Om begyndelsen på et langt og hårdt liv som glædeshund i det mørke Jylland. She